Goddag derude, Brisa her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Hvis I har fulgt med den seneste uges tid, så ved I, at jeg er en tur i Grækenland. Jeg er på øen Kreta, som er en ø i Grækenland. Som I kan høre, så er stemmen en lille smule brugt. Jeg har ikke været i byen. Der er nogen, der tror, jeg har været ude og feste natten langt. Det har jeg altså ikke. Jeg har faktisk ikke drukket noget alkohol. Jeg har bare lagt den, hvor aircondition den bare lå lige ind i hovedet på mig. Og så råbte jeg lidt meget til fodbold. Så jeg tror, det er en blanding af de to ting, som har gjort det stemme. Den har det ikke så godt. Jeg er ikke syg eller noget. Jeg kan stadig løbe rundt og spille og gøre lige præcis, hvad jeg har lyst til. Det er bare stemmen, der har haltet en lille smule. Det har I sikkert også hørt i de seneste videoer. Jeg vil sige, at den er bedre i dag. Nu kan jeg snakke, uden at det bliver sådan helt besværligt. Men om et par dage, når jeg er hjemme igen, så tror jeg altså, at stemmen den er klar igen. Så lyder det også lidt bedre, for jeg lyder nok lidt dum. Men jeg er på Kreta i Grækenland, og det er vores sidste dag hernede. Så i dag, der kommer vi til at lave meget lige i området her. Vi kommer ikke til at køre nogen steder hen. Og hvis I har fulgt med i nogle af de andre videoer hernede, så mig og min makker Tobias, vi har faktisk kørt to udfordringer mod hinanden. Han har vundet den ene, og jeg har vundet den anden. Og i dag, så skal vi så have den afgørende. Og det gør vi i en fodtenniskamp. Så når jeg er færdig lige her ved det sted her, så skal vi hen og spille lidt fodtennis mig imod Tobias. Så det kan godt gå hen og blive en lang kamp og en tæt kamp, fordi vi er begge to freestyler. Det vil sige, at vi kan begge to tage rigtig mange jongleringer med en fodbold. Velkommen til tennisbanen. Vi har fået bold med her. Vi skal køre en lille gang fodtennis. Og reglerne det er, at vi spiller til 11. Og bolden den skal ramme inden for de her, hvad kan vi kalde det, de her to felter her. Det vil sige, det er altså ikke hele banens længde, vi spiller med. Men som Brian viser, så er det kun lige de her to felter her på hver side af banen. Og så er det til den her linje. Så vi kører her og her til. Og så herinde, ikke? Yes. Jamen, jeg synes bare, at vi skal komme i gang. To berøringer. Der bliver sagt to berøringer her. Det var de ord, han havde i stemmebåndet. Så har han ikke mere tilbage. Han har to ord hver time, ikke? Det kan godt være, at stemmen er væk. Mit ben, de fejler altså ingenting. Altså, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er 42 grader. Derfor er jeg varm.
har Tobi her i min lomme. Selvom jeg ikke har nogen lomme. Han er mig. Han kommer ikke ud. 9-2. Det bliver lige en tand for smart derovre. Lortemålet vi inde på. Jeg tager den med. Hvad siger man så? Er det ikke undskyld? Hvor er det? Altså, hvad er det for noget, det her? Hvor er det heldigt? Jeg har lidt ondt af dig, det var sgu inder. Wow. Jeg blev fucking nervøs sidst. Hvad nåede du? 6? 7? Ja, det var den 7. der. Shit, mand. Men Tobi, hvad hedder det? Jeg har altså ikke noget, jeg skal nå. Hvad skal du nå? Det er fordi, jeg har afsat den op, at spille din kamp. Og så skal jeg nå herop. Så jeg er tilbage om kvarter. Skal du nå herop? Ja, jeg bare vente her. Jeg er tilbage om kvarter. Kan vi ikke bare lige tage den? Altså, du kan ikke bare vinde et til, og så gå jo. Jamen, det var bare én kamp, altså et til. Vi skal da lige gøre den færdig. Vi skal lige have altså, det bedste af tre sæt. Jamen, du sagde bare spille til 11, jo. Vi skal da have det bedste af tre sæt. Okay, men så går jeg lige op, så spiller jeg bagefter. Hvad skal du? Jamen, jeg skal mødes ham 2 minutter. Med hvem? Jamen, nu, det får jeg se senere. Okay. Der er jo ikke andre end os. Nej, jo. Hvad mener du? Du kan da ikke bare gå nu? Jamen, altså, hvad skal han? Vi er på ferie, der er, han kender jo ikke nogen andet, altså. Hvem fanden skulle han mødes med? Altså, nu er der gået 10 minutter eller sådan noget, altså, hvor fanden det han af? Jeg tror, han gik herover. Jeg må lige prøve at se, hvor han gik hen for... Han sagde, han havde en aftale med en eller anden, men jeg ved ikke, om det skulle være, så... Nu prøver jeg lige at se, hvor fanden han bliver af. Hvad fanden laver han? Står han og danser? Det er løgn. Ej. Prøv lige at komme herover og se det her. Det er for godt det her. Hvad fanden skete der lige der? Altså, hvad er du gang i? Hvad for noget? Du står og danser som en eller anden idiot, og laver vanderoppe. Men jeg sagde, at jeg havde en aftale. Hvorfor kunne du ikke bare sige det? Jamen, de spurgte mig lige inden, om jeg ikke ville... Det var også en fodboldsang. Var du pinlig over det, eller hvad? Nej. Det var også en fodboldsang, så spurgte de, om jeg ikke ville være med. Jeg spiller fodbold. Så tog ikke med benene. Ah, der var ikke meget fodbold over det der. Jo. Du står og danser som en eller anden balletdanser. Nej, det var en fodboldsang, sagde de. At jeg så skulle bruge hænderne, det vidste jeg. Nå. Altså, var jeg god? Jeg vil faktisk sige, du var... Det var ikke lige det, jeg havde forventet, men du var faktisk overraskende god. Du var med på beaten. Det var sjovt. Man kan godt se, at du gik til dans som vinde.
Ja, det har jeg så aldrig gjort, men ja, jeg er god som mål. Jeg tænker, skal vi have lidt mere til at vide på panden? Du tabte jo i, i fodtennis. Hvad tænker du? Hvad skal du stige nu? Jeg så jo, der var et bordtennisbord over. Jeg tænker, at nu er jeg jo gammel nordsjællandsmester i bordtennis. Er det så en røv, eller? Jeg har i hvert fald spillet lidt en gang. Jeg har haft et bat i hånden. Der er stor forskel på at være nordsjællandsmester og spille et par gange. Ja, men jeg tænker, at det kan være, at vi skulle have en lille dyst i bordtennis. Vi tager Mathias bag kamera med, så spiller vi rundt om bord. Så vinderne, eller når der er en, der røg ud, så er der selvfølgelig finalen, og så spiller vi til to. Okay. Så vi kan bare gå i gang. Jo, lad os komme over. God aften. Så er der mad. Sådan noget soltøjet. Første ret. Ja, det er olivenpeste, tror jeg. Uden cola. Næste. Skal I også lige have farslam herovre? Kom med desserten. En lille is. Det er mørkt. Det bliver mørkt. Godmorgen derude. Det er faktisk morgen her på Kreta, og vi skal hjem i dag. Jeg nåede ikke lige at filme en afslutning i går. Stemmen har det faktisk en lille smule bedre i dag, men der er stadig plads til forbedringer. Jeg tror, om en dag eller to, så er jeg helt på toppen igen. Men jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide den her video. Men like gerne videoen, hvis I kunne lide den. Abonner på kanalen og tilføj mig på de sociale medier. Så kan I følge med i, hvad jeg går og laver hver eneste dag. Jeg poster en masse på stories. Og I kan selvfølgelig også følge de to andre drenge, der har været med i videoen her. Det kommer til at stå her og nede i beskrivelsen. Stem gerne til Guldtuben, hvis I føler, jeg fortjener det. Kun hvis I føler, jeg fortjener det. Der er fem kategorier lige nu, som jeg faktisk godt eller gerne vil nomineres i. Men stem kun, hvis I synes, jeg fortjener det. Og husk, at man kan godt ændre sine stemmer til Guldtuben. Så hvis I vil ændre nogle stemmer, det er ikke bare på mig, det kan også være på nogle andre, så kan man faktisk stadig ændre sine stemmer, selvom man har trykket nominere. Det har været en skøn ferie hernede, og der er også mange, der har spurgt, hvilket hotel det er, vi boede på. Og det kan jeg lige vise jer her til sidst, og så ses vi bare i min næste video.